Ishøj Bibliotek var et af de steder, hvor skaderne efter skybrud var størst, og det bliver dyrt. Altså, det er flere millioner i hvert fald. Altså, det er selve Løsøer, ved jeg. Og selve bygningen, det har jeg ikke rigtig styr på, fordi det er en anden afdeling, der tager sig af den. Ikke? Det er alt, hvad der har stået på gulvet. Ikke? Altså, reolerne har stået sig oppe i vand, så dem, de skal også undersøges, om de bliver porøse eller andet, fordi vi kan jo ikke have, at de lige pludselig drætter sammen. Og alle vores nye møbler, som vi næsten lige har indviet, de er også blevet vandskadet, og vi har nogle nye møbler i børnebiblioteket, som for nogle år siden startede med renoveringen, og de er også meget vandskadet. Men til trods for den lidt kaotiske situation, så er det faktisk stadig muligt at låne og aflevere bøger. En ny biblioteksbutik er nemlig poppet op i bycenteret i Intersports gamle lokale. Det primære er, at man kan stadig komme og låne bøger og aflevere de bøger, man gerne vil aflevere. Og vi har sat nogle selvbetjeningsmaskiner op herovre, og det er dem nede på biblioteket, så det er dem lånerne, de kender i forvejen. Så har vi gjort det til, at vi har taget nogle udpluk af vores samling herop. Vi kan som sagt ikke have det hele, fordi det er jo mange færre kvadratmeter, der er her. Men så kan man komme, og så kan man reservere bøger, og så prøver vi at få dem herop til dagen efter. Så det er ligesom, hvis man reserverer bøger, så får man et reserveringsnummer og kommer og henter dem i regionen, som står herovre. Også bibliotekets administrative personale er rykket op for kælderen og låner nu lokale hotellet på 6. etage. Og sådan bliver det nok ved med at være et stykke tid endnu. Vi håber, det bliver ved de 3 måneder, men det er svært at sige, fordi der er også et gulv, der blev brækket op, hvor der var ekstra vand nedenunder. Og det skal fyldes op, det hul, der er der. Plus, at man lige tager nogle prøver forskellige steder på gulvene for at se, om der kan trænge vand ind andre steder. Så det kan danne skimmelsvamp senere hen. Det er vi jo ikke interesseret i. Men den ekstraordinære situation har også bragt noget godt med sig for personalet. Det giver et sammenhold, at man bliver nødt til at tænke kreativt og finde på noget nyt. Og det er jo altid spændende, når man ikke lige helt ved, hvad der sker i løbet af dagen. Ikke? Men selvfølgelig, vi kommer til at være sammen på en anden måde her også. Ikke? Vi bliver jo meget blandet med bibliotekarer og administrativt personale. Har vi jo arbejdet sammen nu som en helhed, ikke? Og det har været rigtig godt, tror jeg. At et bibliotek er poppet op midt imellem de andre butikker, har også givet flere reaktioner for de forbipasserende. Forundring, ikke? At folk kommer forbi, og så stopper de op og siger, hvad er det? Og så er der mange, der spørger, om vi skal være her. Så siger vi, nej, det er kun en periode. De tror, vi er rykket herop for evigt, men det er vi altså ikke. Så kort tid som overhovedet muligt, vi vil jo gerne tilbage til vores fine bibliotek, som vi jo alle sammen holder rigtig meget af.